Hej derude. Vi står her på Pusthusvej nummer 10. En ejendom, som vi lige nu udbyder eksklusivt kun til jer online. Fra ejendommen, som I kan se bag mig, er der en fantastisk udsigt, og det er der faktisk hele vejen rundt. Vi er tæt både på Hornslet, på Rønde, og så er der bare 2 minutters kørsel, så er man på motorvejen ind mod Aarhus. Ejendommen den byder på 158 boligkvadratmeter, og så er der flere udhusbygninger. Vi udbyder ejendommen til 1.745.000. Kontakt os på 86 99 09 22 for at høre nærmere.